alle sammen, velkommen til denne her video. Det er jo mors dag i dag, og jeg har tænkt mig her i dag at filme, at vi pynter op til, ja, vi laver et fint bord. Sofia er med her. Sofia skal hjælpe mig med at dække et fint bord. Og hvad siger vi, vi skal lave? Ja, det må du i hvert fald. Ja. Vi skal lave, okay, mit hår, det er sådan det. Blødkogt æg skal vi lave. Oh, ja. Og har vi de pølser, de der bindingspølser? Kogtsædepølser? Nej, dem har vi ikke. Nej, det var altså det, du sagde. Og så skal, ja, vi selvfølgelig også have nogle pomfritter. Jeg har overvejet, at vi også skulle have kogtsædepølser. Vi skal selvfølgelig også have nogle pomfritter, ikke også? Pomfritter til morgenmad? Ja. Aha, ikke helt. Nå, følg med på den her video, den skal nok blive rigtig skør. Nej, vi skal selvfølgelig ikke have pomfritter til morgenmad, vel, Sofia? Jo, det skal. Nej, men her der er nogle af de ting, vi skal dække bordet med. Vi har sådan nogle kunstige rosenblade, ja, vi skal have ud over bordet, ikke også, Sofia? Vi har blomster derovre, og ja, så skal vi ellers bare have dækket bordet, ikke? Så skulle vi ikke gå ud og finde nogle tallerkener og noget bestik, og få kogt nogle æg, og ja, så tænker vi, at vi rister noget rugbrød. Det kan vi godt lide herhjemme, og så skal vi have skåret lidt frugt. Så det bliver altså det, vi laver til mors dag. Hvad var det, du sagde, Sofia? Hvorfor er det egentlig, man fejrer mors dag? Jeg ved faktisk ikke, hvorfor man fejrer mors dag. Er det en helligdag eller sådan noget? Nej, det er ikke en helligdag. Jo, det er det jo, fordi det er en søndag, ikke? Ja. Men jeg ved faktisk ikke, hvorfor man gør det. Det er fordi hun ikke får nok kærlighed, ej. Ja, det kan godt være. Jeg ved det ikke. Jeg tror, mor får masser af kærlighed. Ja, men det er jo bare sådan en tradition, ikke? Og jeg synes, det er en god tradition, det ja, der med... Ja, og der er også farsdag. Der er også farsdag. Jeg føler bare, at vi hele tiden glemmer farsdag. Ja, og det ved jeg. Ja? Det ved jeg heller ikke, hvorfor man faktisk fejrer, men jeg synes, det er en god tradition, det jeg der med at fejre et eller andet. Jeg føler også bare, at vi hele tiden glemmer farsdag. Ej, skat. Jeg sparer lidt lang tid, jeg fejrer faktisk. Ja, det gør man kun én gang om året, jo. Ja, så, ligesom min mor. Men I kan se, vi er i gang her. Og man ikke kun mors dag én gang, ligesom. Én gang om året, jo. Nå, okay. Lige præcis. Nå, skal vi komme videre? Se, Sofia, jeg var jo nede og hente denne her pakke i går. Ja, og jeg ved allerede, hvad det er. Ja. Jeg vil ikke sige det. Nej, og det var en pakke, som jeg faktisk havde bestilt til at komme herhjem. Men, ja, må jeg godt få det bare? Lige to sekunder, skal jeg vil lige fortælle dig noget, ikke? Det var faktisk en pakke, som jeg havde bestilt til at komme herhjem. Men så fordi jeg var lidt sent ude, så var jeg nødt til at gå ned og hente ned i butikken. Det var heldigvis en butik her i Jyllinge, ja. Så jeg skulle ikke så langt. Så den er der, og den ser da rigtig flot ud. Så har vi et fint kort her, og det håber jeg faktisk, jeg håber, jeg kunne få Malle til at lave kortet. Hvad mener? Jeg håber, jeg kunne få Malle til at skrive kortet. Nå, skriver jeg så, ja. Lave det, altså sådan, man klipper det ud, og så tegner på det eller sådan noget. Det er jo lige der, lille skat. Hører du ikke efter, hvad jeg siger? Jo, men jeg tror ikke noget andet. Okay. Nu. Ja, nu må du gerne sprede de der rosenblade ud. Det er da romantisk, hva'? Ja. Så kan der komme rosenblade ud på... Skal jeg tage med alle sammen? Eller? Ja, alle sammen. Bare ud på midten af bordet der. Det ser rigtig flot ud, synes jeg. Ja, det synes jeg, der er super fint. Og så tænker jeg, at vi tager roserne der og stiller midt på bordet. Men, ja. Nå, det der. Ja, det er roser der, ja. Så tror du, men det her, så tænker jeg, det er jo derfor, de ligger på bordet, ikke? Ja. Okay, du hører ikke efter. Ja. Nå, jeg vil gå ud og, skal jeg ikke gå ud og lave de der blødkogte æg? Og så kan du dække op med nogle æggebær, ikke? Og så skal vi jo have mor ind. Hun er vågen, og hun har fået en kop kaffe, så hun er underholdt imens. Ej, jeg har ikke sat film på. Så er hun jo ikke optaget, vel? Ha? Ej, men hun er i gang med at ordne sig, så hun har travlt, kan du tro. Så med at følge med her til sidst i videoen, der kan I se, hvad der er inde i den fine pakke der. Og jeg ved, Sofia har også en pakke til hende. Ja, det er desværre kommet til at se lidt af den. Ja, det er rigtigt. Hun kom til at se, da den var halvfærdig. Ja. Ikke? Der opdagede hun det. Det er også fordi, jeg kom til at lægge den på bordet, og så glemte jeg at pakke den sådan væk. Ja, så... men vi siger ikke, hvad det er. Men ja. Det må I selv se
I må selv se det her på videoen. Ja, hej. Så Malle kommet ind, og hun har fået til opgave at skrive kortet. Skrive en sød besked til mor, ikke? Så det er dejligt med lidt hjælp. Sofia, hun er i gang med at riste vores rugbrød derude. Nej, jeg har puttet det ned igen, sådan, så det bliver rigtig dejligt sprødt. Og jeg har skåret lidt ananas her, og så skal jeg have kogt nogle æg, ikke? Nogle blødkogte æg. Far, hvor har du lagt det, der er allerede blevet ristet? Jeg har ristet det to gange, skal jeg. Så følg med lige om lidt, så henter vi mor ind. Så hun, nej, der er ikke nu. Vi er jo ikke klar. Nå ja. Ja, det må du. Det kan du tro, du må. Ja, det tror jeg faktisk. Nej, du må gerne hente hende lige om lidt. Så er der simpelthen gjort klar til, at vi skal have kogt nogle blødkogte æg. Og jeg plejer gerne, der er sikkert forskellige måder at gøre det på. Jeg plejer at koge æggene i 5 minutter og 30 sekunder præcis. Det vil sige, at jeg får vandet til at koge, putter æggene i, og så ligger de dernede og hygger sig i 5,5 minutter. Og så hælder jeg koldt vand over dem, så ligesom at de kan køle lidt af, så ikke de koger videre. For de kan faktisk godt koge videre, hvis ikke man lige køler dem af, efter de er kogt. Så, men vandet skal lige koge, og så er der blødkogt æg lige om lidt, og så kalder vi på mor. Så er vi simpelthen færdige. Bordet er dækket her. Jeg kan måske se det her. Og nu synes jeg bare, vi skal se at få Sanne ind. Har du været inde og sige til mor, at hun må komme ind? Ja, hun blev ude og sige tak til mig. Nå, og det er da meget sødt. Ja. Nå, her har vi... det er de blødkogte æg. Ja. Dem har vi der, ikke? Så har vi ost til ristet rugbrød, og vi har lidt frugt her. Og så er der nogle gaver herovre. Malle, du må gerne komme over, skal. Ja. God idé. Hej. Hej, skat. Jeg skal lige sige det, fordi der er nogen, der slår græs. Der er nogle naboer. Der er nogle af vores naboer, der har fundet på at slå græs lige midt i det hele. Ja, det fint, det bor. Nå, det var godt. Og hjerte. Ej, rosenblad. Rosenblad, ej, ja. Romantisk. Ja, så bliver det da ikke mere romantisk. Ja. Jeg har set min lus i dag. Ah, den er altså flot. Wow, det må jeg nok sige. Hold da. Ja. Ja, Sofia. Sofia har hjulpet med at dække bord, og Malle, hun har hjulpet med at skrive kort. Hvor er I søde. Ja. Ja, selvfølgelig. Skal vi starte med at åbne gaver? Jamen det var da en god idé. Jeg tager den der lille. Ja, altså dem her? Ja. Er der noget kort, eller skal jeg åbne gaver? Jeg synes, du skal åbne kortet først. Ja, det ligger der, ja. Ej, til verdens bedste mor. Åh. Altså ikke bedste mor. Jo, jeg er også bedste mor. Til verdens bedste mor, ja. Ja. Åh, tak. Det var lidt. Love always. Ej. Ja, ja. Man skal da have kærlighed. Ej, det er virkelig flot skrive. Skal der kærlighed på mors dag, ikke? Det er Malle. Det er Malle, der har skrevet det. Wow, det er flot skrive. Ja. Flot skrift, Malle. Ja. Kære mor, tillykke med mors dag. Vi elsker dig virkelig højt. Vi er taknemmelige for, at du laver mad. Nogle gange. Ja, det er altså vildt smart. Og at du er her for os, og du gider være sammen med os. Du er meget betænksom og tænker altid på os. Ej, Malle, tak, og Sofia og far. Selv tak. Jeg håber, du får en god mors dag. KHMA, Sofia og far. Nå. Ja. Ej, tak. Har du selv fundet på det, Malle? Nej, far. Jeg har hjulpet lidt. Ja. Ja, det gør du. Det skal man da i dag. Det, det håber jeg, at alle møder bliver i dag. Ja, det håber jeg også. Ja, skal du have en tak til det der? Mor, du skal faktisk ikke gætte, hvad for en det er min. Hvad for en der er din? Jeg gav. Du har ikke. Nu er jeg spændt. Jeg elsker og det her skumpakker. Det er jo både fra mig og fra pigerne. Ja. Ej, tak af mig, Sofie.
Skal der, hjælp til det der? Nej. Nej, okay. Det er bare ikke din nye negle, de... Ja, men det er sådan specielt lak jo, fordi jeg har knækket meget. Ja. Nej. Det er en smykkebutik. Ja. Det kan jeg altid godt lide. Ja. Jeg har drømt om. Ligesom jeg drømte om. Ja. Må jeg se, hvad det er? Det er en lang guldkæde, mor ønskede sig. Den længste kæde, de havde. Det var godt. Jeg havde ønsket mig en lang guldkæde. Jeg har den her altid går med. Ja, den samme kæde som den der, bare meget længere. Ja, jeg har den her altid går med. Man tykker godt til mig, der var rigtig lang. Ja. Og gik her ned til brysterne, faktisk. Det er samme tykker. Prøv at se, Pia. Er den ikke flot? Man kan næsten ikke engang se, det er en guldkæde. Jeg har nogle guldvedhæng, du engang har givet mig, jeg vil putte i, hvis jeg var så heldig at få den her til vores dag. For jeg har ønsket mig, og det var jeg. Tusind tak. Tusind tak, Pia. Selv tak. Jeg kommer og krammer. Jeg prøver lige at tage den ud og se, hvor lang den er. Ja, den er meget lang. Jeg prøver lige at løfte op her. Den er, jeg mener, det var 80 cm. Ja. Det er lige før, jeg kan tage den over hovedet, uden at åbne den. Ja, det tror jeg sagtens, du kan. Den er virkelig elegant. Nå, jeg havde nemlig ønsket mig en, fordi den her er jo meget, meget kort, men er meget kort, og pæn, ikke? Jo. Men sådan nogle gange, hvis man har nedringet på, er det meget flot med en lang guldkæde, ikke? Ja, helt sikkert. Helt sikkert. Ja, du kan sagtens tage den på, uden at åbne. Og så har jeg faktisk nogle hjerte ved hæng, og så kunne de jo ligge dernede med babs og nutte. Ja. Ej, hvor er det valg og fjerde. Hvor er det valg og fjerde. Hvorfor har du søgt så pinlig? Nej, undskyld. Pinlig på mors dag. Det går simpelthen ikke. Nej, det går ikke. Men jeg vil lige have den vedhængende, så jeg kan se vedhængende. Ja. Men tusind tak. Jeg kommer lige med at kramme jer. Ja, det var så let. Jeg starter med at kramme Pina. Ja. Jeg venter lige med at kramme. Jeg skal da lige åbne Sofias gave. Ja, du skal da lige åbne Sofias gave inden. Jeg kunne ikke lige noget pakke med. Det er så fint, Sofia. Så fortsætter jeg. Det er da også fint. Ja, det er da også fint indpakket. Det er så fint. Det er dejligt. Og jeg elsker mit liv med jer. Og i lige måde. Tak. Det er flot, Sofia. Hvor er det fint, Sofia. Det er altså kunst. Har du lavet det? Ja. Ej, Sofia. Er det, og det er ler, ikke? Ja. Jamen, tænk, hun kan lave sådan noget flot ud af ler. Wow. Tusind tak. Og du kan på en skrue. Den skal jeg altså have fremme her i stuen. Det er det, Sofia siger, man kan hænge den på en skrue. Ja, men jeg vil sige, det er altså kunst. Ja, det er kunst. Det er det altså. Men mor, det var fordi... Skal vi ikke skrive Sofia 10 år bagpå? Jo, det var en god idé. Altså, flot. Ja. Altså, det var fordi, jeg fandt ud af, at der faktisk er en skrue derude i gangen. Ja. Altså, så man kan så jeg skal sætte den derude, så jeg kan se. Sofia prøvede den. Den passer fint der i hvert fald. Så putter jeg den ud i gangen, når alle kommer, så kan de se den her kunstneriske ansigt. Er det mig, du har lavet? Nej. Jeg synes, det var meget, meget flot. Nej, faktisk så skal vi ud og surprise vores mødre i dag. Det er faktisk, de ved ikke, vi kommer. Vi tog til min mor, vi tager videre ud til Thomas' mor, og du må godt vise optag, hvad der er det over til dem. Mor. Fordi videoen kommer først på, når vi er på vej ud. Ja. Så de kan ikke nå at se det. Nej, altså, det var faktisk derfor, jeg ikke havde nævnt noget om det på videoen. Det var, hvis de skulle risikere at høre, hvad jeg sagde. Men det her, det er simpelthen gaverne til vores mødre. Altså til farmor og farfar, ikke? Nej, ikke farmor og farfar, til farmor og mormor. De skal også have orkiderne bag. Og orkiderne, der står her. Ja. De skal også forkæles. Selvfølgelig skal de da det. Alle møder bliver forkæles. Alle møder skal forkæles i dag, ikke også? Det håber vi også, I husker derude, at forkæle jeres mødre. Hvad hedder det? Hvad har jeg glemt, Sofia? At give os et kram. Nå ja. Nej, hvordan kunne jeg glemme? Det er krammetid. Tak for gaven. Jeg elsker den fine. Tak, Sofia. Og tak for min guldkæde. Jeg synes virkelig, den er flot. Ja. Tak, Mage. Smukke. Hvad har jeg læbestift på? Om du har læbestift på? Nej, det tror jeg ikke. Tak for kæden, Mage. Og de søde ord, du skriver virkelig flot. Så men dig, Thomas. Ja, også mig. Du må rigtig læbestift med dig. Må din læbestift stofter og tykke gør. Der har jeg jo haft en lang kæde engang. Ja. Og så knækkede kæden. Det var derfor, jeg havde ønsket mig en ny. Ja. Fordi jeg har jo stadig de fine vedhæng. Ja. Må jeg se? Jeg fik af dig engang ægte guld. Fine hjertevedhæng. Ja, den skal jeg da i.
Selvfølgelig skal du da det. Ja, de passer også. De passer fint til den kæde der også. Ja, det er en meget elegant kæde. Ja. Ja. Fik de fine hjerter fra en gang, og så knækkede den tidligere kæde, det der. Ja. Ønsker mig en ny, og nu var jeg så heldig at få se. Fordi jeg tænker også bare sådan, da jeg først fortalte mig, så tænker jeg, hvem gider jeg en kæde under på, og så tænker jeg, hvad? Skal jeg tage begge hjerterne i? Ja, begge hjerter. Det gør jeg. Men tusind tak, fordi I forkælede mig her på mors dag. Jeg blev virkelig rørt. Men nu vil vi spise og hygge, og så vil vi tage videre ud til vores egne møder og surprise dem. Det er nemlig det, vi gør. Ja. Så tak fordi I så med, og tak nu vil vi spise. Hej hej. Hej hej.